I frokostklubben, der er jo traditioner. Vi mødes kl. 11, og så har vi en kort andagt. Så synger vi en sang, og så har vi en eller anden foredragsholder. Og det må gerne være en munter ting. Det behøver ikke at være så alvorligt, men en, der har en historie. Sådan rent umiddelbart, så synes jeg, det er et dejligt afbræk i hverdagen. Man kommer lige et par timer, og man får set nogle mennesker, man måske ikke lige er sammen med til daglig, og får en mandesnak. Og så får man et par stykker smørbrød og får en god snak med nogle af dem, der kommer her. Og det er så dejligt uformelt. Der snakker man et par stykker den ene gang, og den næste gang snakker man med nogle andre. Så på den måde, der er det dejligt afvekslende. Der er altid plads til flere. Det er kun hyggeligt.